Science fiction er en genre, der kan handle om næsten alt og berøre en masse forskellige temaer. Science fiction er litteratur eller film med en handling, der opdigter en fremtidsvision, ofte ud fra den naturvidenskabelige eller teknologiske udvikling i forfatterens samtid. Det er lidt tricky at komme med en præcis definition af science fiction, fordi der er så mange forskellige elementer, der kan gøre en historie til science fiction. Så i stedet for at lave en definition af science fiction, så er det faktisk mere smart at lave en liste over ting, som ofte er med i science fiction, men som ikke behøver at være der. Science fiction historier har ofte en eller flere af de her ting. Avanceret teknologi, der endnu ikke er opfundet i den tid, hvor historien blev til. Historien foregår i fremtiden, nær eller fjern. Samfund, der enten er perfekte, utopiske eller helt ødelagte, dystopiske. Karakterer, der ikke er mennesker, som aliens eller robotter. Rejser mellem planeter eller galakser. Tidsmaskiner. I filmens verden har science fiction været med lige siden filmens barndom. Men science fiction har dog sin oprindelse fra litteraturens verden. Og de første film har også været filmatiseringer af historier, som vi kender fra bøgerne. Her kommer et lille historisk rids af science fiction gennem tiden. Nogen mener, at historien om Frankenstein fra 1818 af Mary Shelley er den allerførste science fiction historie. Den er i hvert fald en af de første, der er blevet skrevet ned, læst og anerkendt. Det er en slags blanding af science fiction og horror. Historien handler om videnskabsmanden Frankenstein. Ved at samle kropsdele fra forskellige lig, skaber han et menneskelignende uhyre, som han bringer til live. Frankenstein er en tidløs fortælling om menneskets overmod og konsekvenserne af det. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. Science fiction fik sit egentlige gennembrud i slutningen af 1930'erne til midten af 1950'erne, hvor genren blomstrede. Den tid kalder man The Golden Age i science fiction. Her blev skabt populære værker som for eksempel 2001 A Space Odyssey. The Golden Age har haft en stor indflydelse på, hvordan vi ser science fiction i dag. There were fires on the ridges and deranged chanting. Nutidens science fiction historier udforsker ofte scenarier, hvor samfundet og jorden er truet eller allerede ødelagt. Det koncept kaldes en dystopi. Dystopiske fortællinger beskriver ofte en fremtid, hvor teknologiske fremskridt og samfundsudvikling har ført til negative konsekvenser som ødelæggelse, undertrykkelse eller miljømæssige katastrofer. Det modsatte af dystopi er en utopi, og i The Golden Age og i årene derefter bar science fiction-historierne mere præg af en optimistisk forestilling om teknologiske fremskridt, rumrejser og aliens. Teknologien blev betragtet som redningen, og verden ville dermed udvikle sig mod en mere perfekt tilstand, altså en slags utopi. Science fiction handler om at udforske vilde og fantasifulde idéer, som ofte drejer sig om teknologiske fremskridt og ting, der ikke er sket endnu. Forfattere bruger idéerne til at tænke over, hvad der kunne ske i fremtiden, eller for at kommentere på,
hvad der foregår i verden. Det kan variere fra historier, der er baseret på præcise videnskabelige koncepter, det er det, man kalder hård science fiction, til mere eventyrlige og fantasifulde fortællinger, blød science fiction. Science fiction bruger videnskab, teknologi og idéer om fremtiden som et slags spejl for at se og forstå vores eget samfund bedre. Det videnskabeligt nye, der er en del af historien, kalder man et novum. For flere genretræk i science fiction kan du vente til der snart kommer en ny video om netop det emne. Du kan jo abonnere på kanalen og trykke på klokken, så er du sikker på, at du får besked, når den næste video er klar. En af mine YouTube-kollegaer udtrykker det sådan her. Science fiction udfordrer publikum til at leve i en ny virkelighed, og på den måde lærer vi lektioner om vores egen. Når det lykkes, kan det virkelig få dig til at tænke. Og når jeg ser stor science fiction som Blade Runner eller Arrival, får jeg bare lyst til at gøre én simpel ting.